Hallo alle sammen, hjertelig velkommen til den her video på min kanal. Jeg tænker, den nye season 3 af Squid Game er jo lige kommet ud. Så skal vi prøve en af de nye spil, der lige er kommet i Roblox. Skal vi lige tjekke det ud? Jeg har ændret min avatar lidt, og som sagt, det her det er min, eller jeg har ikke sagt det endnu, men det her det er min første video på den her kanal, så jeg vil sætte pris på, hvis I vil abonnere, like og subscribe. Så lige tryk på den her klokke og subscribe-button og så like. Så lige nu så venter vi lidt på, at vi kommer ind i det game. Tænker jeg først, så tænker jeg, at vi skal prøve at vinde her. Jeg kan se, at jeg har fået nummeret 142. Så der er lige 50 sekunder til. Vi er på vej. Vi skal ind. Hvad det her? Okay, man kan lave den der. Nej, det kan jeg så ikke. Og så kan jeg se, at man kan købe outfits, når man har vundet måske. Så tror jeg, man får lidt coins. Så vil jeg 100% meget gerne have den der guard, eller den her. Eller hvis jeg får rød, hvilket jeg nok ikke gør, så vil jeg helst have sådan en der. Jeg ser ikke, hvor meget coins på. Altså, jeg kunne lidt overveje lige at trykke bare i Robux der, men venter sgu lidt. Til en af mine andre videoer, fordi at jeg gider jo ikke at spille Roblox på en video, som der ikke får nogle visninger, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men nu kan jeg se, at der kun er 10 sekunder tilbage af tiden, og hvad står der her? Spillet er til... jeg nåede ikke at læse det. Okay, så er tiden. Okay, hvad skal vi spille nu? Altså, jeg regner med det red light, green light, sådan. Fordi... altså, jeg vil meget gerne have en red. Jeg vil meget gerne være ham, men jeg kan jo kun være en player, så der er ikke noget problem. Så skal vi lige vente 10 sekunder. Og der er en spiller, der er joinet med team. Så skal vi lige vente snart 5 sekunder tilbage til tiden, at vi kommer ind. Okay, velkommen til træning til Squid Game. Vi vil blive sådan ført i en serie challenge. Bestå dem over alle game modesne og vinde nogle penge, tror jeg. Vi skal ikke allerede spille Glass Break, vel? Det var ikke sådan, det var i... vi skal... What? Jeg tror, han siger, hvad for nogle game modes vi skal dække. Honeycomb. Og så har vi her. Skal vi spille... Glass Break? Ja, I know. Og Squid Game in yes. Vi skal gå ind i døren og tage et foto af os. Jeg tænker, at det bliver ret easy det her. Altså indtil videre ser det ret easy ud. Fototaget. Så skal jeg gå upstairs. Okay, det her var lidt scary, fordi at der er jo ikke rigtig nogen stairs. Så igen. Oh my god, det er red light, green light. Go start with the line. Ja, jeg tænker, at I tager siden, så er der ikke chance for, at nogen skubber mig. Stopper jeg her. Okay, der er en, der er død. Oh my. Okay, det indtil videre styrer vi det her spil. Det kan godt være, at jeg lige er lidt forsigtig, men jeg gider sgu ikke det. Den der tid, den tikker bare, og det irriterer mig. Shit, der er allerede mange, der er døde. Please. Please. Ikke dræb mig. Okay, gutter. Indtil videre, så er vi næsten over målstregen. Undskyld for bankeriet. Det er nogen ovenpå, som der spiller nogle trommer ovenpå over mig. Men nu er vi igennem det her Squid Game Challenge. Så jeg tænker, oh my god, vi er igennem red light, green light. Ja, det spiller virkelig hårdt trommer ovenpå. Det er meget undskyld. Jeg ringer til dem efter den her video, så siger jeg, at de skal stoppe. Hvad det hedder? 2 sekunder.
Okay, gutter, jeg er tilbage. Jeg kan se, at vi gennemførte første game, og der er blevet tilføjet $160 i puljen. Og her kan vi se, hvem der døde. Wow, der var alligevel mange. Ham der. What, så mange? Vi skal sgu da fortsætte, guys. Gutter, vi skal sgu da fortsætte. Så har jeg lige fået det her. Fortsæt, ja. Hvorfor vil vi stoppe lejene nu? Vi har kun fået $160. Altså, hvorfor skulle vi i alverden... Det jeg kan læse, det trigger mig. Hvorfor skulle vi i alverden gøre det? Hvad er det nu, vi skal nu? Kan jeg faktisk ikke... Nej. Fuck. Jeg er lort til det her spil. Jeg sværer... Når jeg prøver at gennemføre det her, jeg er død. Stand behind the door. Jeg tror, jeg tager den her dør. Jeg tager chancen. Wow. Der er 2, der har vipmasker. Okay, den her dør, den er rigtig. Der er 2, der står med vipmasker. Nej, nu løber den. Okay, der er stadig 2, der står med vipmasker. Nej, nu løber den tredje. Så vil jeg... Please, ikke være omvendt. Ja! Okay, det her, det er konge. Nej, de fik trekanten. Den er den easyste. Okay, nej, hvad er sindssygt. Oh my god, guys. Det her, det er så stressende. Sorry, hvis jeg ikke lige snakker, men... Fordi jeg er så bange for, at jeg ikke... Tiden, at jeg ikke når, inden tiden er gået. Okay, gutter, jeg tror, vi har den her. Come on. Vi er der næsten. Nej, jeg lavede et mis der. Shit, gutterne. Ikke være broken på grund af det. Jeg tror ikke, den er i stykker. For at være ærlig, altså den er meget tæt på. Yes! Jeg gjorde det! Come on, gutter! Okay, jeg var seriøst så... Ja, hende der, hun døde. Hvad hed hun? KFC? Sindssygt navn, det banger. Okay, vi fik en lille revne, men den tabte ikke af. 8 players have been eliminated. Det er meget. 250, jeg skal fandme ikke slippe væk med så lidt penge. Kan jeg fandme gøre mere. What? Hvor mange players er vi lige tilbage? Jeg kan mærke, okay. Stop. Jeg skal beholde dem her games her. Jeg ved heller ikke helt, hvad der sker, hvis vi gør det, men sådan, i serien bliver man smidt ud. Sådan ud på gaden i bundet arme og ben, så det vil jeg helst ikke have ske. Den her vej skal vi den her vej. Der blev jeg snydt, og det kunne jeg se nogle andre flere, så lige gå, men de blev ved med at gå den anden vej. Skal vi op her? Hvad skal vi spille nu? Det er ikke allerede det der, hvor man skal stikke hinanden ned med en kniv. Vel? Nej, det er det ikke. Det er fordi, jeg har set serien for eksempel, lige når den kom ud. Jeg havde ventet indtil den 29. juni. Nej, nu stopper de. Det var her, hende der Jung Lee, eller hvad hun hedder, sad på den der bænk. Ej, jeg håber musikken kommer. Okay, det gør den. Okay, jeg er på... Okay, start af mig. Mit hjerte banker. Det er mig. Lige om et sekund. Mig. Nej! Nej, gutter! Nej, gutters! Det har jeg sgu ikke regnet med.
Nej, gutter. Men så tænker jeg, at det her det er alt for den her video på min kanal. Jeg håber, jeg vil se jer igen. Ses.